fuck around and die right now. Hope you understand that. Bitch, I'm the man. Ho, I'm the man. You know I'm the man. Bitch, I'm the man. Ho, I'm the man. You know I'm the man. Bitch, I'm the man. Ho, I'm the man. You know I'm the man. Bitch, I'm the man. Ho, I'm the man. You know I'm the man. I'm a bona fide grade A hustler. Hey, one day when it can't touch. Nigga like me, I be with this shit. Ja, hallo? Hallo Milan. Hvem er det? Det er mig, Malik. Hvad så? Malik? Er det dig? Hvordan går det? Wow, det er fandme lang tid siden, jeg har hørt fra dig. Ja, det går super godt. Hvad med dig? Ja, det går også virkelig godt. Det er virkelig længe siden. Men Milan, jeg ved godt, det bare lige kommer pludseligt. Og jeg vil høre, om jeg kunne låne nogle penge. Det ved jeg ikke helt. Hvad skal du bruge dem til? Er der sket der noget? Nej, der er ikke sket noget. Det er bare virkelig svært at forklare. Men jeg har virkelig brug for din hjælp, Milan. Vi har ikke set hinanden i 8-9 år, og nu kommer du her og spørger om penge lige pludselig. Undskyld, Milan. Jeg har flere gange gerne vil kontakte dig, men jeg har fucking travlt. Vi er jo venner jo. Husk alle de ting, jeg har gjort for dig. Jeg ved ikke rigtigt, Malik. Men jeg skal nok vende tilbage snarest muligt. Tænk over det, okay? Du vil virkelig gøre mig stor tjeneste. Ja. Hej. Hvad så, Milan? Der var du. Shit, man. Hvordan går det? Det går fint, med dig? Det går også fint. Slet og roligt, ikke? Det er fucking lang tid siden, jeg har set det. Det er helt vildt. Det er det virkelig. Jeg tænkte på, at det kunne være fedt at mødes her. Det bringer virkelig minder frem på dengang. Ja, det gør det fandme. Det var fandme gode tider. Men jeg tænkte på, har du penge med? Ja, jeg har dem her. Super, Milan. Jeg vidste, jeg kunne regne med dig. Det betyder virkelig meget. Ja, det var så let, selvfølgelig. Men altså, hvornår regner du med, at jeg kan få dem igen? Meget snart, det lover jeg. Her om et par uger. Ja, det er i orden. Men vil du have et lift hjem? Ja, jeg vil låne min vens bil, så vi også ordne det med pengene i bilen. Jo, det kan jeg godt. Ja. Hvad så, Milan? Hvordan går det så? Det går meget godt. Hvad med skolen? Altså, jo, det går også rigtig godt i skolen. Det er bare, jeg har fucking travlt lige pt. På grund af, jeg har startet min egen virksomhed. Nå ja, det havde jeg faktisk godt læst i avisen. Det er sgu da ret fedt. Ja, det er det. Absolut. Men hvordan går det med dig der? Jo, det går vel også fint nok. Bare et par ting, jeg har set til. Ellers ikke noget. Altså, for eksempel hvad? Det er jo skole og arbejde. Ellers ikke noget. Det er ikke så spændende. Nej, okay. Malik, vi skulle have været drejet til venstre her. Ja, men jeg tænkte på, at vi lige kunne afløbe pengene til ham, der skylder jo. Kan du lige gå med an? Hvad fuck snakker du om nu? Ja, kan du lige gøre med den tjeneste?
Hvorfor kunne du ikke bare gøre det alene? Er der noget galt eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Men jeg vil bare gerne have en med ind. Kan du lige komme en sidste tjeneste? Hallo, Malik, hvad fuck er det her på et sted? Giv mig de penge, Milan. Ja, okay her. Når du kommer derind, så bare lad mig køre over, okay? Okay, men hvem er det overhovedet, vi skal møde? Det er bare nogle venner, du kender dem, ikke? Kom nu bare. Jeg har pengene med. Hallo Malik, hvad fuck er det? Hold nu kæft, jeg har styr på det. De er her. Perfekt, mand. Og jeg tror, jeg er fucking dum. Prøv at se. Der er kun halvdelen her. Hvad snakker du om? Jeg har selv talt den. De er bare... Hold kæft. Okay? Og prøv at se. Idiot. Kan han ikke bare give dem om nogle dage? Du skal bare holde kæft, din langhårbøs, okay? Og prøv at... Hvis I to ikke skal komme ud her og levende, ikke? Så skal de her penge lægges lige nu her på bordet. Okay, rolig nu. Slap nu af. Min bil er parkeret lige derude. Vi går lige ud og ser, om jeg har noget. Kom med, Milan. Hallo Malik, hvad fuck er det her? Oh my... Hallo, vi skal køre væk nu, Malik, jeg sværger. Det fungerer også lige om lidt, mand. Kan du høre nu her, Milan, for fanden? Har du ikke nogen penge i et eller andet? Du er nødt til at hjælpe mig. Jeg kunne ikke flygte resten af mit liv. Du må have et eller andet. Hallo, ærligt, mand. Hvad fuck er det, du har forventet af mig, mand? Hallo, Milan. Vent på mit signal, okay? Jeg har noget i bagagerummet. Ja, du fucking får det tid, mand! Så er det fucking nu! Pengene, de er herom. Bare giv mig 2 sekunder. Milan, løb! Kom nu, Milan! Giv fucking støt på mig, mand! Hvad fuck laver I? Gå i gang, mand! Løb! Kom nu, Milan! Den er vej. Kom nu! Kom nu, Milan! Milan, vent!
Hvad skal vi vente på? De er lige hælende på os. Jeg kan ikke engang huske, hvor fuck vi kom fra. Undskyld, Milan. Jeg har ikke noget valg. Det er den næste udvej.